og velkommen til. Her er det Noel Christensen fra mydigitalphotos.dk. Og i dag skal vi ikke bare unboxe, men faktisk anmelde et nyt produkt fra Mego. Modellen her, det er et helt nyt kameraetui og et helt nyt koncept faktisk, der hedder Grip & Wrap. Og ideen er, at i stedet for at du har en taske til det kamera, putter den ned i en anden taske, og har en rem osv., så er det her et alt i én produkt. Produktet her er primært rettet mod spejlløse kameraer, altså systemkameraer, som har nogenlunde den størrelse som et Panasonic GF3, som vi bruger i det her tilfælde. Den har sådan en rem her, som du kan bære kameraet i. Som I kan se, så er kameraet skruet fast med en skrue her i bunden, og der er simpelthen komplet beskyttelse af kameraet. Men for lige at ligesom vise, hvordan det fungerer, så prøver vi lige at pakke det ud. Ideen er jo sådan, at du skal tage billedet med kameraet. Sådan der. Så er det klar. Du tager kameraet op, tager billederne. Dum, dum, dum. Og når du så er færdig, så pakker du det sammen igen. Sådan der. Og så kan du bruge den her til at bære kameraet i, eller holde det sådan her, eller efter hvordan du nu, du synes. Herude foran, sammen med logoet, der er plads til lenskappen. Den er sådan lige stram nok til den her, men der er plads til den. Hvis vi lige prøver at pakke det ud igen. Du kan se, selve objektivet her er godt beskyttet af tyk neopren. Og man har mulighed for at gøre sådan her også. Jeg er ikke lige sikker på, hvad det skal gøre godt for, men bukker man rundt sådan her, så er man i hvert fald sikret yderligere beskyttelse herude øverst, yderst mod stød og slag osv. Kameraet sidder fast i den her, og du har faktisk også en håndledsrem her, som du kan holde kameraet ved, så du ikke taber det, når du bruger det. Og den kan så strammes ind her, alt efter behov. Kameraet sidder fast med ganske almindelig gevind, ligesom hvis det var på et stativ. Sådan der, så er den løsnet, og du kan montere et andet kamera, hvis du ønsker det. Og du har i alt 4 forskellige huller, hvor du kan montere gevindet her. Så egentlig bare tage det. Du tager bare det her ud, skruer det af, sætter det på et af de andre huller, hvis det passer bedre i forhold til objektivets placering i forhold til gevindskruen her i bunden. Men ideen med sådan en taske her, synes jeg er ret genial faktisk. Du har komplet beskyttelse, og du har en rem. Tit, når man har sådan et systemkamera her, så har man en eller anden tynd læderrem med hængende og flagrende. Og den er faktisk ofte mere i vejen, end den egentlig gør gavn. Fordi tit, så har du det alligevel med i en taske, og ikke så meget over skulderen. Så man kan sige, her der har du det hele. Du har mulighed for at få rem-fornemmelsen. Du har mulighed for at beskytte kameraet, du kan smide det hele ned i din almindelige rejsetaske eller skuldertaske, eller hvad du nu måtte have med på tur. Og så er kameraet godt beskyttet. Så jeg giver i hvert fald de varmeste anbefalinger til det her produkt fra Mego med på vejen, og jeg håber, at de får stor succes med deres projekt. Det er pt. Et crowdsurfing-projekt, det vil sige, at hvis man går ind på deres hjemmeside, MyMego, så har man mulighed for at donere og være med til at støtte udviklingen af produktet, så de kan komme i gang med at sælge nogle produkter. Det vil jeg anbefale, at I gør i hvert fald. Tak fordi I så med.